Hello guys, og velkommen til den her video. Det var lidt en fjollet intro, by the way, lige at starte den der intro på. Men i dag der bliver det en, hvor at jeg stiller nogle spørgsmål. Jeg tror kun det bliver sådan 10 spørgsmål-agtigt, fordi den her video skal heller ikke blive alt for lang. Men så imens vil jeg lægge noget skincare, fordi at, ja, det har jeg bare lige lyst til, og det kunne være sindssygt hyggeligt. Så husk at like og subscribe, og ja, fordi at det vil gøre mig rigtig, rigtig glad. Og så hvis I abonnerer, så får I sådan en klokke. Så hvis I trykker på den, så kan I altid se, når der kommer nye videoer. Så husk at gøre det. Det her, den sådan rødviolette og beige. Rødviolette er min skincare. Jeg starter med at bruge den her. Det skulle da tro det her. Nej, det er det. Okay. Første spørgsmål. Har du et crush, eller har du en kæreste? Det var et virkelig vildt spørgsmål at starte med. Nej, jeg har ikke en kæreste, men et crush. Nej, jeg har ikke et sådan helt specielt crush. Altså, der er nogle af drengene fra min klasse, jeg godt kan lide sådan at være sammen med. Og for eksempel spille jorden rundt eller sådan noget med. Men ikke sådan noget, ej, ham der kunne jeg virkelig godt bare lige kysse med lige nu. Ikke sådan noget, vel? Men altså, der er der nogle drenge, der er søde. Det er faktisk kun én dreng, jeg synes. Okay. Jeg kommer ikke til at sige, hvilken. Det er ikke sådan en, jeg gerne vil være kæreste med super meget. Så. Yes. Næste spørgsmål. Kan du nævne 3 veninder, som du virkelig er sammen med? Ja, det kan jeg godt. Jeg er jo skiftet skole en gang. Det var meget hårdt, og ja, jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle gøre, da jeg fik at vide, vil du gerne skifte til dyrs? Jeg vidste ikke helt, om jeg ville. Men ja, nu gør jeg det bare. Nu gjorde jeg det, og det blev rigtig, rigtig godt. De driller mig ikke ligesom over på anlægsskole. Altså, det gør jeg det virkelig ikke. Nå. Første, BFF. Ej, jeg ved ikke. Ej, må jeg vælge 5? Fordi jeg kan seriøst ikke kun vælge 3. Min første veninde, det er en, der hedder Sofia. Min anden veninde, en, der hedder Elinor. Min tredje veninde, en, der hedder Alba. Min fjerde veninde, en, der hedder... Har jeg sagt Alba? Okay. Første, Sofia. Anden, Elinor. Tredje, en, der hedder Josefine. Fjerde, Alba. Og femte, Johanne. Ja, jeg synes, de er rigtig søde. Sådan. Der er jo også nogen, jeg er sammen med, men ikke lige så tit, vel? Altså overhovedet ikke. Nå, men ja. Ja. Men hvis I synes, at den her video, den er hyggelig, så vil jeg meget gerne skrive noget i kommentaren, om jeg skal lave nogle flere af dem, fordi at det vil jeg bare synes var så fedt. Jeg er ikke færdig endnu, men altså stadigvæk ikke. Skal jo ikke noget ved, at man stadigvæk skriver det. Jeg er færdig med min Sika skincare, men altså nu laver jeg bare lidt Q&A færdig, ikke?
Har du nogen søskende? Altså, vi har altså lavet en Q&A, mig og min far, hvor jeg fortæller det. Og der fortæller jeg altså, at jeg har en lille søster, der hedder Aya. Men det er selvfølgelig okay at komme med nogle spørgsmål, selvom der er kommet igen og igen. Så er der en, der har skrevet PS, elsker dine videoer. Det var virkelig, virkelig sødt. Tusind tak. Ja. Jeg tænker også, at jeg lige vil hoppe i sådan hyggetøjet. Altså sådan, jeg er ikke sådan hyggetøjet på lige nu, men jeg har sådan nogle hørbukser på og sådan noget. Men ja. Men jeg tænker lige hurtigt, at jeg vil få det hen. Der. Var det tændt allerede? Ja. At jeg lige hurtigt vil style mit hår lidt, fordi at det ligner et bumbo-lokum. Så jeg henter lige hurtigt min hår. Vi knipser lige hurtigt. Ej, jeg var virkelig en dårlig film. Men ja, nu er jeg tilbage med hårdt sticker. Eller bare dem alle sammen. Røde løber. Jeg tænker, vi kører et tema, og det er lyserød, gul, orange eller rød. Jeg tænker, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Sådan et hår. Jo, ja. Jeg laver bare nu. Jeg laver flætning i hele mit hår. Jeg synes, du hænger lidt på hovedet. Se, jeg har lavet sådan nogle armbånd med dem, hvilket jeg synes er meget irriterende lige nu. Nu kan jeg bare smide dem ud. Nå, jeg tænker, vi starter med en gul, hvor jeg fletter mit hår. Jeg tænker, jeg kører med sådan nogle tørter her. Ikke så kan jeg finde ud af faktisk at lave træ. Jeg synes, du hænger lidt på. Ej, det bliver virkelig grimt. Undskyld, jeg siger det, men det gør det altså. Men sådan er det. Jeg skal også bare have krøller til i morgen. Nå, næste spørgsmål. Hvilken skole går du på? Dyrskole. Det var meget hurtigt spørgsmål. Har du nogensinde haft en kæreste? Ja, jeg kan godt nævne alle de tre. Jeg ved ikke, om jeg må nævne nogle navne. Men en, der hedder Nord. En, der hedder... Tænk mig om. En, der hedder William. En, der hedder Nord. Igen. Og så en, der hedder Alexander. Jeg ved ikke, om jeg har haft flere. Jeg kan ikke helt huske det. Sådan der. Jeg ved ikke, om jeg bare skulle have den her. Det ser det meget cute ud. Okay, vi tager også lige en side, ikke? Jeg har klippet i mit hår. Og sådan er det. Og jeg har nøjet. Sådan der. Det når jeg bare lige. Og der tager vi en orange. Okay, stay a while. Næste spørgsmål. Går du til håndbold? Ja, jeg går til håndbold med min bedste veninde.
med min bedste veninde, og jeg synes seriøst, de er så søde. Især Elinor og Alba, og ja, jeg synes, de alle sammen er søde, men de er altså også bare søde. Altså, nogen, der er her, og Clara er også bare sød, og alle er søde, alle er søde. Altså, ja, der er så nogen, jeg lige kan blive uvenner med, men altså, det skader jo ikke hele venskabet, vel? Hvor mange mål har du max scoret? Der var en, der vidste, jeg gik til håndbold der. Du var pisse skarp. Undskyld, man må ikke bande. Ja, Max scoret 17 mål. 17 mål. Som jeg faktisk er meget stolt af. Det var da ja. Og vores træner er så sød, han laver også flædebriller. Så ja, vi skal have flædebriller. Jeg går til håndbold mandag og torsdag. Det var ikke dit spørgsmål, men altså, ja, der kommer sikkert spørgsmål. Så ja, nu har jeg lige svaret på det. Sådan der. Okay. Ej, det er så irriterende. Prøv at se den her tot. Det var seriøst den her tot, jeg klippede. Og man kan bare se den. Ja, det ligger man ikke mærke til. Eller gør man? Ej, jeg har virkelig brug for noget sleek. Oh my god. Pis. Nå, nu tænker jeg, at jeg skal flette fucking hele mit hår. Og jeg kun lave 2 indtil videre. Og jeg mangler alt det her hår mangler jeg, og det skal flette. Okay, nu starter vi bare. Okay, sådan der. Okay, spændende. En. Oh my god. Ej, jeg fletter den sgu da op nu. Sådan der. Jeg fletter den op. Hvorfor skal den også være så irriterende, den her fletning? Irriterende fletning, altså. Oh my god, så må man bare blive så kort her. Okay, jeg tror godt, vi kan redde den her fletning, altså. Nej, det kan vi ikke. Altså. Jeg tænker lige, at jeg laver den anden. Der. Og så tager vi 1 og 2.
Prøv lige at se den her flætning. Well done. Well done. If I was with the hand, I wish me and me great home. Wish me the alone. And the come on, me better alone. Emma wish me better. Og jeg synes, det er allerede alt for meget. Der. Emma wish me better here. Emma wish me and me Au, krampe. Den her video har seriøst taget 5 minutter allerede, for helvede. Oh my god. Gutterne er samlet i en tom plads. Sådan der. Jeg mangler så meget hår indtil videre. Og jeg skal nok få kæmpet mange flætninger. Prøv at se. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jeg kommer til at få 12 flætninger eller sådan noget. Altså sådan, jeg bliver nødt til at starte heroppe fra nogle gange. Men jo bare ned. Yes. Ja. Vloggen, jeg tror snart, jeg slutter den af, og så laver jeg en anden vlog, som der er en part 2. Okay. Og så må vi se, om der kommer en part 3. Oh my god. Så 1, 2, 3. 3, 1, 2. Ej, jeg kom. Det er noget, jeg hader for flætninger. For helvede. 2, 3, 2, 3. Det bliver den længste flætning, den her. Sådan der. 3 her og 2 herover. Jeg laver lige en til herover. Så har jeg lavet 6 flætninger. Jeg tror altså, der bliver 20 flætninger eller sådan noget. Jeg har det største hår i hele verden. Jeg har heller ikke det længste hår. Og jeg tørrer. Jeg tager
jo længere tid tager det. Altså jeg tager ikke tynde totter, men jeg vil heller ikke have, at flætningen den bliver for tyk. Fordi at så bliver min flætning sådan, altså så bliver det jo, så kan man jo lige så godt bare lave en flætning i en. Så man laver sådan nogle flotte tynde nogle, og så laver man bare helt til sidst en kæmpe tykke en. Jeg synes, at den her, det er så godt. Sådan der. Og det skal være en gul hårlastik den her gang. Så. Jeg mangler så meget hår her. Og det har taget mig 10 minutter nu, eller hvad? Jeg tænker lige, det lidt op i farver, fordi det er sådan. Der, så har vi nogle røde herover. Røde herover, når jeg skal til at bruge de røde. Så er de pinke. De lille af, om 2 af, de blå 4 af. Sådan der. Nu har det meget i farver. Så ja. Der. Lad os do. Jeg skal se, om det når at tage 1 minut at lave min flætning. Jeg tror, jeg seriøst ikke, det gør. Der er 30 sekunder tilbage nu. Nu har jeg 45. Nu har jeg 20 sekunder. Jeg er jo færdig med selveste flætningen, ikke? Så, ja. Sådan der. Yes. Jeg har 4, så vi har snart 8 fucking flætninger.
kun at lave 6 flætninger med orange og 12 flætninger med den gule. Jeg synes, det er så mega flot. Når jeg har lavet de her 2, så har jeg 10 flætninger. Og jeg vil gerne lige vise min mor dem. Så vi kalder min mor op lige om lidt. Og jeg går sådan i skole, ikke? Så. Næste mere se jeg får min mor til at flette de 3 sidste, der er om bagved, som jeg virkelig ikke kan flette. Ej, nej. Nu har jeg cirka så meget til hårene her tilbage. Ikke særlig meget. Oh my god, nu skal min far op og børste min lille søsters tænder. Jeg bliver altid i brok hele tiden. Den her video har taget 30 minutter. Ej, sorry guys, fordi I gider nok ikke at se en video, der tager 30 minutter. Men jeg tænker ikke, at jeg kan filme en shorts video, når jeg er færdig med mine flætninger. Men når jeg lige her laver jeg lige en farvel intro, fordi ja, jeg tænker ikke, der er nogen, der gider at se det. Undskyld, hvis det larmer lidt nu med sådan, eller sådan, det lyder rigtig meget som en brud. Men det er seriøst nogen, der arbejder ude i vores have med græs og sådan noget. Så ja, det kommer lige nu. I har nok ikke hørt det. Mor! Mor? Mor, prøv lige at komme. Du skal lige se noget. Altså, jeg mangler så meget hår her. For det at se. Nå, men imens vil jeg lige slutte den af. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Smid et like, hvis det var noget, I kunne bruge. Så ses vi i min næste video. Hej hej!